Og synet er menneskets vigtigste sans. Alt, hvad der går igennem øjet her af sansindtryk, går op i hjernen her og bliver bearbejdet inde i hjernen, så hjernen tolker det, vi ser, forklarer det, vi ser. Vi kan træne vores øje til at blive gode til forskellige ting. Jeg er god til at se efter fugle, og hvis jeg ser en lille prik op på himlen, så kan jeg se, om det er en havørn eller en musvåge. Og hvis en anden person ikke er vant til at se på fugle, så vil det bare være en ligegyldig prik op på himlen. Vi laver også alle mulige aftaler med vores øjne og vores hjerne af det, vi ser, sådan så vi sparer på energien inde i hjernen. Det vil sige, at hvis vi sætter en citron her og kan se, at den er gul, så har vi en aftale med hjernen om, at citronen er gul, eller den er røde peberfrugt er rød. Men lige pludselig så møder vi måske en gulerod, der er helt gul, eller en tomat, der er sort, eller en peberfrugt, der er lilla. Og så skal vi ligesom lave en ny aftale med vores hjerne om, at de her frugter og de her grøntsager, de kan have en anden farve og være gode nok alligevel. Det er også det, hvis vi møder et fremmed menneske, så på under et sekund, så aflæser vores øjne det menneske, der står over for os, aflæser det, om det er en ven eller fjende, uden vi tænker over det. Og det er fra urtiden, dengang vi var før stenaldersamfundet, hvor vi hele tiden skulle meget, meget hurtigt se, om det var et rovdyr, vi stod overfor, der kunne spise os, eller en kriger, der kunne slå os ihjel, eller det var en ven, vi mødte, eller et dyr, vi skulle fange og spise. Lynhurtigt skulle vi registrere det. Og den sansindtryk har vi altså stadigvæk inde i vores hjerne, uden vi tænker over det. Og man kan sige, at selvom vi nogle gange tror, at vi ser det samme, når vi kigger på den samme ting, så det er ikke altid, at vi ligesom oplever, at vi ser det samme, fordi det afhænger lidt af, hvad for en erfaring vi har med de ting, vi ser, eller hvad for en kultur, hvad for et land vi kommer fra. Så man skal altså huske at snakke om det, man ser, så man kan fornemme, om vi ser det samme og tænker det samme. Men Kjetil, kan du ikke lige prøve at dissekere et øje? Og jeg står her ved siden af Kasper på eksperimentariet. Og Kasper, jeg har jo 2 øjne, og vi skal have dissekeret et øje. Hvad fanden skal vi tage? Jamen, Kjetil, vil du ikke hellere have, at vi lige tager de her 2 øjne, jeg har fra en hest? Jo, det vil jeg egentlig rigtig gerne. Kan du se her, Kjetil? Når man lige vender det om på bagsiden, så sidder der sådan nærmest en ledning, der går ud her. Den der? Den der, ja. Hvad er det for noget? Jamen, det er synsnerven. Og det er her, hvor alt det, man ser, alt det lys, der kommer ind i øjet, det bliver omsat til elektriske signaler, og så bliver det lige sendt igennem den her synsnerve op til hjernen, så den kan forstå, hvad det er, der foregår. Og så tager jeg en meget skarp skalpel, og så prøver jeg at prikke hul lige her i kanten mellem hornhinden, som er den yderste hinde, og jeg skærer op lige ved grænsen ud til det hvide øje, som sådan er noget bindevæv. Og den er rigtig, rigtig, rigtig sej. Nu kommer der hul, og så pipler det ud med en væske, der kommer her. Ja. Og også noget sort stof. Og det er altså fordi, at øjet det er helt fyldt med væske, at det pipler ud. Og alt det sorte, det er faktisk alt farven fra regnbuehinden, som vi kan komme ind og se lige om lidt. Så nu klipper jeg lige hele vejen rundt her. Og så skiller jeg den ad her. Så, og nu ligger den lige ned på bordet her. Nu tager jeg regnbuehinden her og hiver af. Man kan se, at regnbuehinden det er sådan en helt rund struktur. Faktisk er det en muskel, som kan trække sig sammen, og så kan den slappe af. Og så kan den styre, hvor stort hullet i midten er her. Det er det, man kalder pupillen. Hvor stort det er, og det vil sige regulere, hvor meget lys, der kommer ind i øjet. Og heroppe, så kan man se, at der ligger sådan en rund tingest her. Og jeg tager lige, og så siger det svups, og så bliver den fri. Og den her linse, den fungerer nærmest ligesom et forstørrelsesglas. Så på den måde, så bliver alt det lys, der kommer ind i vores øje, det bliver altså forstørret op, og så bliver det skudt ind i øjet på hele bagsiden. Jeg kan faktisk se igennem, og jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg kan faktisk se, at når jeg kigger på jer, så er I på hovedet. Og det er jo sådan, at når lyset det rammer ind i øjet, så bliver, kan man sige, det man ser, det bliver vendt på hovedet. Og så er vi altså kommet ind til midt i øjet, hvor der er sådan en kæmpe stor struktur her, som jeg lige kan tage og vippe ud en gang. Sådan her. Det er den, der hedder glaslegemet. Blup. Og den minder enormt meget om en vandmand, den her. Fuldstændig gennemsigtig, så lyset kan trænge igennem.
Og det er den, der sørger for, at øjet det er sådan helt udspilet og rundt. Og hvis vi ikke havde den, så ville alt det lys, der kom ind i øjet, det ville blive sådan fuldstændig bølget og krøllet. Ligesom hvis lærredet i en biograf, det var sådan helt bølget. Men prøv at se, nu tager jeg lige og klipper en tand op i den ene side og i den anden side. Fordi nu vil jeg gerne helt ind til bagsiden. For der gemmer sig lige en sidste ting, man kan se. Og jeg er meget forsigtig, fordi jeg vil ikke ødelægge den sidste ting. Det er nemlig den, der fylder hele bagsiden af øjet her. Det er den, der hedder nethinden. Og den ligger som sådan en tynd hinde ud omkring bagsiden. Og jeg tager lige og dypper den i et glas vand, fordi prøv at se her. Ned en gang og op. Se, så samler den sig som sådan en lang, nærmest sådan en orm, en regnorm, der hænger her. Og det er hele nethinden, som hænger fast i et punkt, der fører ud til synsnerven på bagsiden. Og det er den her, at vi har alle de her stav- og tapceller, 100 millioner celler, som omsætter alt det lys, der kommer ind i øjet, til elektriske impulser, der bliver sendt igennem synsnerven og op i hjernen. Og så er det altså det, der gør, at hjernen kan forstå, hvad det er, vi ser på. Det er sådan en blodår i også. Er det de blodår, man kan se ind i øjet? Det er det nemlig. Og den er springfyldt med blodår, fordi de her celler, det er faktisk de celler, som har brug for allermest energi i hele vores krop. Fordi det bliver hele tiden brugt og skal lades op igen. Så derfor er der enormt stor blodtilstrømning til de her stav- og tapceller. Nej, men tak fordi jeg måtte se et øje indenfra, og tak fordi du ikke brugte mit. Vi ses. Du Martin, Ja? hvordan ville vi se ud, hvis vores hjerne ikke vendte os på hovedet? Ja, sådan her. Smart. Men Kissel, kan du ikke forklare lidt mere om stavene og tapperne inde i vores øje? Jo, det kan jeg godt. Altså, hvis vi kun havde stave, så ville vi se sådan her ud. Vi ville blive sort-hvid. Ja. Og hvis vi kun havde tappe, så ville vi se sådan her ud. Altså, der ville blive knald på farverne. Smart, ikke? Jo.